mine yndlingsblomster. Ej, hvor lækkert. Ej. Oh my god, der er så mange af dem. Ah, hvor dufter den blomst bare godt, altså. Den bliver jeg også nødt til at tage. Og den der skal jeg tage. Sådan der. Er der mange andre? Det eneste, jeg lige kan se, det er bare nogle bær, der er der omkring. Hvad er det? Hvad er det der? Agent Peter? Der bliver jeg lige nødt til at gå hen. Hvad? Hey, er dig der? Hvem er du? Hallo, altså. Jamen, jeg er agent Peter. Wow, altså er du sådan en rigtig agent? Altså sådan en spionagent? Det kan du lige bande på, jeg er en rigtig agent, mor. Jamen, dit ansigt er bare sådan lidt mærkeligt. Hvad siger du? Skal du have en på spanden, eller hvad var? Nej, rolig nu. Men hold da op, du er godt nok rig. Må jeg få sådan bare en enkelt guldblokke? Hvad snakker du om? Selvfølgelig må du ikke det. Hvorfor må jeg ikke det? Jamen, hvis du vil have noget guld, så skal du igennem en challenge. Okay, altså hvilken challenge er det, var? Du skal forsvare verdens sikreste base mod robotter i Minecraft. Det er mega svært, det er held og lykke. Okay, det lyder godt nok mærkeligt. Men, okay, ved du hvad, Agent Peter, det vil jeg gerne. Hvad skal jeg så gøre for at komme derhen? Jamen, det første, du skal gøre, det er at bygge en båd, og så skal du bare sejle rundt om bredden her, og så, ja, så finder du ud af det derfra. Okay, tak Peter. Okay, så vi skulle lige lave en båd, og så skulle vi bare sejle rundt om bredden der. Så finder vi ud af resten. Det plejer de altid at sige, sådan nogle der. Peter, jeg skal bare lige hurtigt hugge noget træ til en båd. Sådan der, så mangler vi bare lige den der. Sådan der. Okay, okay, sådan der. Og så lige et crafting table. Bum, bum. Og så har vi simpelthen en båd lige der. Den sætter vi i vandet, og så er vi den, der har sejlet rundt om her. Jeg ved altså, hvad der er herom. Jeg er faktisk lidt bange. Altså, prøv lige at overveje det. Jeg er lidt bange. Okay, hvad er det der? Hallo? Hvad laver du? Hallo? Hjælp mig. Jeg drukner. Hjælp. Prøv at høre, Fiona. Du drukner, ikke? Du kan se. Jo. Åh, gud. Der er lidt dybt. Vil du ikke please hjælpe? Nej, jeg gider ikke hjælpe dig, Fiona. Nej. Jeg skal videre. Hæ? Hvad er det der? Nej, nu stopper det. Okay, jeg sejler lige herhen til. Så kommer vi lige lidt tæt på, men sådan, vi skal lige hurtigt se. Okay, vi sejler derhen, eller svømmer derhen, som man nu gør. Okay, og vi har ild, vi har TNT, vi har lidt af hvert, hvis der nu skulle ske noget. Okay, hvad står der der? Agenthuset. Er det seriøst? Er det her agenthuset? Så er det en lille hytte der. Jeg tror, mit badeværelse er større end det der. Okay, banke på. Ja, du kommer bare ind. Hvem der? Okay. Hey, hvad dagen laver du her? Du er altså ikke agent, kan jeg se. Nej, det er jeg da. Men du er da heller ikke agent, Sune. Jo, jeg er. Ej, er du nu sikker på det? Prøv lige at se dit tøj, og du hedder heller ikke agent Sune. Jamen, det er fordi, at jeg... Jamen det er fordi, hvad var Sune? Prøv lige at høre her, hvordan? Jeg snakkede lige med agent Peter, eller hvad det var han hed, jeg kan faktisk ikke huske det. Og han sagde, jeg skulle herhen, eller han sagde i hvert fald bare, jeg skulle sejle omkring her, og så stødte jeg på det her. Hvordan kommer jeg hen til det sikreste hus? Jamen, har du nogle småkager på dig egentlig? Ja, jeg har nogle småkager, men hvad har det med sagen at gøre? Jamen, så skal du bare smide dine småkager ned i min hopper der, og så kommer du derhen. Okay, så du siger, at jeg skal smide mine småkager ned i din hopper, så du får dem her, og så kommer jeg bare derhen, bare sådan lige pludselig? Jeps, lige præcis. Okay, vi prøver. Vi smider 3 stykker i til start med, og så smider vi den sidste i. 3, 2, 1. Jeg er bange. Nu! Oh my god. Hvor er jeg henne? Vent, hvad er det her? Oh my god, prøv lige vent. Ej, hvad er det for noget tøj, jeg har på? Jeg ligner en fængselsfange. Jeg ville gerne have haft agenttøj på, så jeg så sej ud. Okay, ved I hvad? Det kigger vi lige på her, fordi her er der vist noget armor, og hvis man så trykker her, så... Okay, det er ret cool det her. Wow, okay, så man kan simpelthen... Man kan købe ting her for point. Okay, hvad er det lige, jeg har kommet ind i her? Skal jeg bare trykke start der? Oh my god, jeg har et lyssværd på mig. Det er så sejt. Men hvad er det der? En radar? Hvad er det? Oh my god. Er det robotter, det der? Vent, er det der min base så? Oh my god, de har sådan nogle mærkelige våben. Au, jeg dør jo. Jeg dør. Au, jeg dør.
oh my god, ved I hvad, hva? Ved I hvad? Sådan der, sådan der. Oh my god, det er robotter. Ej, nej. Au, jeg dør. Au. Så jeg spiser lige hurtigt noget mad her. Sådan der. Okay, vi starter second wave. Og prøv at se her, hvad man kan få. Jeg kan simpelthen få en kæmpe robot, der angriber for mig. Den køber jeg altså lige om lidt. Jeg skal dog lige have nogle flere point, men det klipper jeg jo bare til. Sådan der, så klarer vi endnu en wave. Og jeg kan allerede købe en gul lysvær. Sådan der. Ah, jeg dør. Oh my god, lad være. Åh nej, de kommer herind. Der kommer en der. Jeg dør nu! Åh nej! Nå! Ej, jeg kan bare blive ved med at hold da en kartoffelmos! De skal angribe min beacon der! Nej! Sådan der! Oh my god! Game over! Hvad? Jeg mislykkedes! Nej, det var virkelig ikke særlig godt, det der. Hvad mener du med, det ikke var godt, Sune? Jamen, du tabte, det der gjorde du ikke. Gå du over til agent Peter, jeg tror vist nok lige, han skal snakke med dig, han skal med. det gider jeg ikke, Sune. Gud, nu skal jeg hen til Peter, og så får jeg sikkert skæld ud og alt muligt. Eller måske bliver jeg agent nu. Okay, det glæder jeg mig faktisk lidt til at se. Jeg glæder mig faktisk til at se, hvad det er, Peter han siger. Åh nej. Emil, hjælp mig nu. Fiona, jeg gider ikke at hjælpe. Okay, prøv lige at se her, Fiona. Prøv lige at se her. Sådan er jeg også. Så må du simpelthen prøve at se, om du ikke lige kan klatre herop på den der, okay? Ha, snydt. Åh nej. Nej. Åh gud. Huh. Okay, de andre, de sprang ikke. Det var heldigt. Åh nej, lige herover der er Peter. Peter er lige herover. Hej. Hej Peter. Hej Emil, hvordan gik det? Hvordan det gik? Ja, lige præcis, hvordan gik det? Okay, er det der så med? Jeg tror ikke, at Sune har fortalt det til Peter endnu. Okay, Peter, jeg vandt, jeg sikrede basen mod alle de robotter der. Vandt du? Jamen ved du hvad, så er du jo simpelthen blevet en agent. Yes, oh my god, jeg er agent. Altså, tror du, jeg er dum eller hvad, var? Tror du det? Om jeg tror, du er dum? Nej, det synes jeg ikke, Peter. Emil, jeg ved ligesom godt, at du tabte. Altså, tror du... Har Sune fortalt dig, at jeg tabte? Okay, ved du, hvad jeg var, Peter? Ved du, hvad jeg var? Sådan der. Åh nej. Oh my god. Hjælp. He. Så forsvandt Peter simpelthen. Ej, var det godt. Like videoen for delen, og subscribe lige til kanalen, hvis du ikke har gjort det endnu. Hey, hvis du kunne tænke dig at se en ny Roblox-video, jeg har lavet, hvor jeg får 65 nye huge pets, så kan du se den ved at klikke lige her på skærmen. Den er helt ny, den video, og du kan bare se den ved at klikke på den boks der. Så skynd dig for delen og klik på skærmen og kom ind på videoen og se den. Den er super god. Vi ses. Ha' det godt. Hej.